Christmas with Tobacco, Denmark's best washboard band. In December, Tobacco will not be playing any concerts. Instead, they chose to do what most bands only dream of. Tobacco has put together a traditional Yule calendar. So here it is, with love from all of us to all of you. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Så skete det. Glædelig jul. Glædelig jul. Sikke en rejse, det har været, hva'? Glædelig jul. Der var Jesus der. Goddag. Nå. Og velkommen til sidste afsnit af Tobacos julekalender. Ja. Der er en zebra. Der er en zebra. Vi har jo siddet her hver eneste aften i hele december og vist en masse klip, og nu er det på tide at slutte af. Ja, det er det godt gang. Nok. Ja. Vi vil bare sige tak til alle tusindvis af mennesker, der har fulgt med i det her. Ja. Og vi har også, siden det juleaften, så har vi jo klip både fra Ronny og fra Signe og fra Rasmus. Ja. Og måske kan nogen huske, at Ronny i går vandt et gavekort på 120.000 kroner til Ravhuset, House of Amber her, der ligger her. Og det har vi vist nogle klip fra. Signe, hun er på ferie. Hun er i Egypten. Ja. Så det har hun, hvis hun har lovet, hun vil sende et eller andet derfra. Det er nok det noget med en æggestol eller et eller andet. Ja. Og sol. Og så er der jo det her med Rasmus og Allan Olsen. Ja. Fordi Rasmus har pint og pladet Allan Olsen, og har faktisk lovet, nu vil han droppe det. Så forhåbentlig bliver det en fredelig jul for ham, hvor han ligesom kommer videre i sit liv, og ikke behøver at plage andre med den sang mere. Men det får vi at se lige om lidt, ikke? Ja. Kommer der nok et klip. Ja, men der er ikke så meget andet at sige. Glædelig jul til jer alle sammen. Glædelig jul. Glædelig jul. For alle os til alle. Glædelig jul morgen. Ja. Og så må vi... Hvad må vi? Vi må over til klippet med Rasmus nu. Vi takker af her. Og sætter de andre på. Ja. Og så må I ellers have det godt. Hej hej. Hej hej. Åh, jeg skal sgu lige puste ud. Ja, gør lige det. Så er det den 24. december, og jeg står op. Jeg kunne ikke sove, fordi at, jeg har ligget og tænkt en del over tingene. Og jeg er simpelthen kommet frem til nu, at i og med, at jeg ikke rigtig kan få hul igennem til nogen, så... Ja, så jeg stiller simpelthen min sovekarriere. Så jeg gider ikke mere. Det er simpelthen... nu er det nok. Shit. Det er der nogen. Hallo, det er Rasmus. Er der nogen? Hvorfor ringer du? Jamen, altså, hvad mener du? Har du hørt mit nummer? Hvad synes du? Skal vi lave en plade sammen? Altså, det skal vi da gøre, for fanden. Ej, hvor er det fedt. Ved du hvad, jeg sender lige nogle flere numre til dig, som du kan lytte lidt på. Men du har egentlig ikke lyttet til andet. Nå, men det var, fordi jeg tænkte, så vi kunne udveksle lidt noget materiale, og at, du har vel også nogle sange, du vil have på pladen, tænker jeg. Jeg har aldrig nydt den del, og det er ikke komedie. Jeg har aldrig nydt den del af det, som jeg kalder det. Her har vi måske et eller andet, der kan snige mig uden om alt det der. Nå, okay. Jamen, det er bare fordi, at du skal bare være forberedt på. Jeg skriver på en lidt anden måde, end du gør. Altså, det er jo lidt en anden kunstform. Altså, sådan lidt måske dybere end de her lidt folkelige hverdagssange, som du laver. Er du okay med det så? Jeg er glad for, at du siger det der. Men altså, du er indstillet på, at der er nogle timer i at lave sådan en hel plade, jo? For mig, der den proces, der hedder at udgive en plade, det er altså fra det øjeblik, man har sangene og går i studie og indspiller den, der starter der en proces, som er en arbejdsproces, som jo kan vare en lang tid. Ej, altså, du tager ikke gas på, vel? Er det Binser, der har slaget? Det er jeg bare så glad for. Altså, jeg synes, det er vildt fedt, at du vil være med.
Nå, men så er det jo bare en aftale. Altså, skal vi lige snakkes ved efter jul, så slår jeg lige på tråden til. Okay. Fedt, mand. Hej, Allan. Konge. Juletræet med sin pynt venter på i forbegyndt. Aldrig har det været så kønt, aldrig har det været så grønt. Og fra selve himlen gled vist den store stjerne ned. Hjertet klippet med en saks, at den finger nemme slags. Kremme hus med krøllet hank, som så let for en skavank. Grove kugler, fugle flag, op og ned og for og bag. Når de mange fine ting hænger roligt rundt omkring, og når alle lys er tændt, og her dukter brunt og brændt, er det som en sommerdag, der hvor træet kommer fra. Juletræet med sin pynt venter på i forbegyndt. Aldrig har det været så kønt, aldrig har det været så grønt. Og fra selve himlen gled vist den store stjerne ned. Alle vegne ud og ind glimrer edderkoppespind. Mund der ikke bor en spor her i denne lille kor. Kremme hus med nødder i er angiveligt kogleri. Juletræet på besøg hilser os fra æ og bø. Med besked derude fra at det lysner dag for dag, og at solen fra sit skjul ønsker os en glædelig